Du skal sige helt til blot. Hej. Jeg vil spille. Nå. Hej og hjertelig velkommen til LPTV. Mit navn er Niklas, det er Lukas. Jeg vil gerne snakke. Hej. Ja. Vi er startet sådan lidt for sjov her på YouTube, så vi bare lige sige velkommen her til den første video. Hej. Så jeg har sådan set ikke andet end at sige en abonner og synes godt om. Skal en god beskrivelse til os. Abonner, skal en god beskrivelse. Og Like. ja, like med fingeren. Tommelfingeren skal opad. Ikke nedad, så bliver vi sure. Ja, så ringer vi til danske forsvar. Nå, men jeg har en ting at sige nu. Jeg skal lige lidt herovre af. Jeg har en ting at sige nu, og det er sådan set, at husk, vi lægger film ud, så vi laver både en hel masse sjove ting her, som alt muligt sjovt her. Og trailer. Der kommer mega mange trailere. Væk fra... Og mange tak fordi I er med. Abonner og synes godt om. Og tjek vores Facebook-side, når den kommer op snart. Hej.